Hellevad. Mejeriet er et af de få mejerier, der har overlevet alle nedlægningsforsøg. Mejeriet åbnede 2. september 1882. Mejeribestyrerne gennem de 100 år var Marius Tindbæk fra 1900 indtil 1943. Den anden er Jørgen R. fra 1943 til 1970. Den tredje var Thomas Thomsen fra 1970 til 2002. Bestyrelsen fra jubilæumsårene var Johannes Carstensen, Geo Knudsen, Jes Christian Jessen, Werner Schmidt, Lars Petersen, Jes Christiansen, og formanden var Hans J. Meyer. Hellevad Vandmølle. Her kan man finde ting fra 1554. Møllen blev renoveret i 1765. I 1886 blev den igen renoveret. Ludvig Petersen købte vandmøllen i 1836 for 11.200 rigsbankdaler til sin søn Andreas Ludvig Jacobsen. Den første ejer af vandmøllen var Jens Petersen. I år er kirken 900 år gammel. Kirken er bygget i 1118. I 1968 fejrede man dog som stor fest for kirkens 850 års fødselsdag. Kong Frederik den 9. og dronning Ingrid kom til Hellevad Kirkes 850 års fødselsdag. Det var en dejlig overraskelse. På et tidspunkt syntes folket i Hellevad, at kirken var sølle og forfatning og ville rive den ned, men heldigvis skete det ikke. Inde i våbenhuset er der et stort sten, og på den sten står der mange navne. Alle navne er på stenene, er navne på nogle hellevadske soldater. I våbenhuset er der også et kæmpe skilt. På den står navnene af alle vores præster. Nederst på den står vores nuværende præst. I kirkens kirkegård er der også en grav fra den gamle ejer af engen. Ja, Hellevad har også en eng. For en gang var Gustafseng en stor have af den gamle ejer Auguste Johanne Ebbesen. Men hendes have var så stor, og for et par år siden gav hun engen til Hellevad. Den bliver nu til dags brugt til ældre mennesker, der spiller eller hygger sig sammen, og open air, Sankt Hans og den slags. Købmand. For 5 år siden var der en købmand i Hellevad. Ejeren var Peter Jacobsen. De har stadigvæk reklameblade fra den gang. Her kommer de. Dette blad er fra 15. maj 1914, så købmanden kunne være 100 år gammel i dag. Dette er cirka fra 1980. Dette blad er fra 4. maj år 2009. Her har vi et billede af Peter Jacobsen.